Hvad laver du, skat? Okay. Hej. Lægger du dig til at sove nede på gulvet nu? Papi. Papi. Hvad laver du med puden? Hvad? Ansatte var ved 12-tiden i gang med at åbne et brev herinde på den schweiziske ambassade. Papi. Papi. Den schweiziske ambassade ligger her i det centrale rum. Slæver du rundt på puden, skat? Eksporteret en anden brevbunke på den chilenske ambassade. Du er altså lidt skør, er du ikke? Vil du gerne i seng, skat? Den italienske indrigsminister mener, det kan være anarkister, der står bag brevbunkerne og borgmester. Pas på hovedet, skat. Papi. Godnat, Clara. Godnat. Og efterfølgende opfordrede anarkistgruppen til at andre skulle gøre som dem. Hey, her sidder mor altså. Hej.